Jamen velkommen indenfor, kære seere. Det her det er jo programmet Kig Ind. Og hvad er det nu for et program? Jo, for jer der har set det før, I ved jo udmærket godt, det handler om fritidshobbies. Folk der elsker deres fritidshobby. Og det kan jo være alt mellem himmel og jord. Så derfor sidder du derude og tænker, jeg har en fritidshobby, men der er aldrig noget om det i fjernsynet. Ja, ved du hvad, så kan du skrive til mig på jeg@lege.dk, og ja, så kan det faktisk godt være, at du kommer med i programmet her. I dag, ja, der skal vi have fat i noget, hvor man kan sige, at man gør noget godt for andre. Og det foregår også meget sammen i december måned, og ja, altså, det skal også være mennesker, som har lyst til at give noget af sin fritid og sig selv. Og hvad jeg taler om, ja, det kan prøve at se på skærmen her. Jeg vil igennem nogle historier, nogle projekter, fortælle jer lidt om, hvordan jeg gør en forskel. Men jeg vil også gå ud i den store verden og fortælle om andre mennesker, hvordan de gør en forskel. Ja, det er jo det der med at hjælpe hinanden, og det er faktisk noget med julemandens pitstop. Og jeg har jo en dame her i studiet, som ja, faktisk står for blandt andet et projekt her. Så velkommen til dig, Mary Elisabeth Holm. Tak, Jørgen. Du elsker at hjælpe andre. Og det her julemandens pitstop, hvad er det, hvis du skal beskrive det? Julemandens pitstop er et frikvarter for udsatte familier, især for børnene. Ja. Ja. Forstået på den måde, at vi laver en aktivitet for de folk, som ikke har råd til at gøre noget i december. Vi snakker ikke engang jul, fordi det er måske en endnu større udfordring, men bare det med at lave noget i december måned med sine børn, ja, det kan være rigtig svært. Så det er I simpelthen at skrue det her projekt sammen for at hjælpe det eller de her familier? Vi var to mennesker, som startede det her i 2014. Vi sad en meget, meget kold december aften, hvor det regnede udenfor, og var meget berørte af, hvordan Danmark var ved at gå i en forkert retning. Så det var simpelthen en snak, I lige fik, så sagde I til jer selv, der er altså et eller andet helt galt. Vi bliver nødt til at gøre noget her. Ja. Ja. Og det var simpelthen drivkraften i det? Det var det. Og vi er begge to iværksættere. Og vi arbejder begge to med mennesker. Kim gør det som jobkonsulent på det tidspunkt. Og jeg gjorde det som mentor, hvor jeg var ude ved mennesker, som var på kanten af arbejdsmarkedet, enten havde depression, eller havde været stresset i en overgang, eller et eller andet, som jeg kunne komme og hjælpe dem med. Så vi havde det jo meget tæt på os, alle de her kontanthjælpsreformer, der faldt ned i hovedet på folk. Ja. Og vi kunne faktisk ikke bære det. Vi blev I kunne simpelthen ikke rumme det? Nej, det kunne vi ikke. Så I sagde, nu bliver vi nødt til at gøre en forskel? Vi gør et eller andet nu. Ja. Og Kim boede på en gård, og vi tænkte, jamen, det er da oplagt. Det er da oplagt at lave noget for mennesker, ja. Og det skal være gratis. Og det skal være sådan, at børnene de kan komme herud og få en god oplevelse sammen med deres forældre. Ja. Og så inviterede vi Simon, og så kom han også med ind i projektet, og han fandt ud af, at det skulle være julemandens pitstop. Ja, han har simpelthen fundet ud af navnet til det. Ja, og det handler om, det er, at julemanden, han har jo mange steder, han sådan lige holder ind. Men her holder han ind på gården og lige tjekker, hvordan det ser ud. Og der er der sådan en nisse, der passer gården. Og derfor kommer julemanden altid ned på den her gård. Okay, og Simon, han spiller nisse, ikke også? Jo, det gør han. Og han er en god nisse? Han er en rigtig god nisse. Han elsker at være sammen med børnene, og børnene elsker ham. Det er han er bare en nisse, en menneskelig nisse. Han har sin egen udstråling og sin egen små finurligheder. Ja. Og ungerne, de elsker ham. Men altså, hvordan foregår det på den måde? Altså, hvad er det for noget, der sker på gården så? Jamen, vi altså, vil rigtig, vi vil rigtig gerne have det på så praktisk lavt plan som muligt. Det handler om, det er nærværet. Det er, at de her forældre, de kan lave noget sammen med deres børn. Så man det er, har tid. Man har tid, ja. Og der er nogle voksne, som hjælper med at få lavet de her praktiske ting. Og det kan være juledekorationer, det kan være at pynte julehjerter, det kan være at pynte juletræet. Vi har et kæmpe juletræ inde i laden, hvor børnene så sætter på. Hvor høj er den? Den er meget høj. Er det sådan 2-3 meter eller hvad? Nej, den er pænt. Altså, det er en kæmpe lade, så der er højt til loftet. Det er der virkelig. Vi skal op på nogle stiger for at komme op til den øverste.
Ja. Okay. Men så kan det godt være svært for børn at pynte den øverste del. Så har de næsten Baloo til at hjælpe sig. Han er alle steder. Ja, og ellers er der en masse voksne, som går rundt og hjælper de her børn med at få en rigtig god oplevelse. Mm. Ja. Ja. Så er der også en film, der hedder Pay It Forward. Det er noget med, at kan det passe, at du blev lidt inspireret på grund af den film, eller hvad? Ja, det kan man godt sige. Altså, det kan man godt sige. Med den film der. Det er nok omkring 22-23 år siden, jeg har set den film første gang. Det er en amerikansk film. Ja, som handler om? Den handler om at gøre verden til et bedre sted at være. Ja. Det synes jeg var smukt. Og det er noget med, at alle skal gøre tre gode gerninger, ikke så? Jo. Minimum. Ja. Ja. Og gør vi det, så bliver verden et bedre sted at være. Ja. Og hvis vi sådan skal henføre det til julemandens pitstop, så vil jeg også sige, at der bliver gjort en forskel. Der bliver taget noget for de her familier, at de kan have et frikvarter sammen med deres unger. Mm-hmm. Jeg synes, Pay It Forward er rigtig vigtigt. Jeg synes, det er vigtigt, at vi er noget for vores næste. At dem, der ikke sådan selv har ressourcerne, at vi så hjælper lidt til. Ja. Det er jeg meget optaget af. Jamen, det kan jeg selvfølgelig godt forstå. Og bruger det inden for mit arbejde, jeg bruger det i min hverdag, jeg holder foredrag omkring det, jeg inspirerer folk til at gå ind og se filmen. Altså, mm-hmm. Og det er noget med, at du har haft rigtig mange af de her film, men du giver den da ikke hele tiden. Ja, men det er så mange gange, så har du den faktisk ikke selv. Nej, det er lidt problemet. Jeg burde have sådan 3-4 stykker liggende hele tiden, fordi jeg giver den altid væk, fordi... Det kan godt være, at man kan streame den et eller andet sted, men det er jo ikke lige det, at man gør det den aften måske, Nej. Hvor man har brug for at se den. Nej. Og jeg kom sådan til at tænke på i går, om, hvornår var det egentlig, hvorfor? Hvor var jeg henne i livet, da jeg så den? Ja. Og der var jeg lige nøjagtigt der, hvor at, min eksmand var blevet stoffri okay. og ædru. Ja. Og så det, han har lige været ude på et skråplan der? Ja, det havde han i mange, mange år. Okay. Og vi var inde i sådan et nyt fællesskab. Han var på Minnesota, og vi gik ind i det, der hedder AA og 12-trins fællesskaberne. Mm. Og der var den her meget oppe, den her film. Ja. Og der handler det også rigtig meget om, for der er noget, der hedder det 12. trin inden for anonyme alkoholikere. Okay. Og det handler om at give det videre. Ja. Og det er helt klart, der er nogle ting der, som passer sammen med filmen også. Ja. Og det synes jeg er smukt, altså at man går vejen, men man så også giver det videre bagefter. Ja, helt sikkert. Helt sikkert. Så jeg vil gerne have, at vi gør lidt mere i det, og gør nogle gode gerninger for hinanden. Ja. Jamen som du selv siger, så bliver verden også et meget bedre sted, hvis alle sammen går rundt og gør nogle gode gerninger over for hinanden. Og alle mennesker bliver jo glade. Præcis, men jeg bliver også glad. Ja, ja. Altså, det er jo det, jeg kan se blandt andet med julemandens bistop. Altså, hele gruppen omkring det, de vokser jo også og får noget netværk på kryds og tværs. Og er det ikke noget med, at man godt kan blive lidt afhængig af det der med at give det andre mennesker og rose andre mennesker og se, at de bliver glade, og det smitter til en selv, og man kan næsten blive afhængig af den følelse, kan man ikke det? Jeg ved ikke, om man bliver afhængig af det, men det er en fed følelse, og det er, man bliver høj på det. Altså, men man har også lyst til at gøre det igen, så jo. Selvfølgelig. Så for at få den følelse igen. Præcis. Ja. Og det er jo godt, synes jeg. Ja, det eneste, det er jo, at man kan jo ikke være noget for andre, hvis ikke man er noget for sig selv. Nej. Det er den aller vigtigste. Man bliver nødt til at elske sig selv, før man kan elske andre. Ja. Det er sådan, man siger. Jo, og det er den aller vigtigste ting, der er i det her. Mm. Men så har jeg alligevel det men, at hvis man er rigtig ked af det, eller har nogle udfordringer i sit liv, så Gud gør noget for andre. Ja. Fordi så glemmer man det. Så parkerer man det lige i det øjeblik. Og så kan det være, når man har været ude i verden og gør en eller anden forskel. Mm. Så kommer man tilbage og tænker, okay, det her det må vi have løst på en eller anden måde. Ja. Og så får man kræfter, så får man nye kræfter. Ja. Og man gør også en forskel på den måde, at jamen, det kan være, at man hjælper i en genbrugsbutik, selvom man måske ikke har kræfterne. Mm. Så gør man det alligevel, fordi der er nogen, der regner med en. Ja. Og det er vigtigt. Det er super vigtigt. Og Mary, nu er der også noget, der er vigtigt, for vi skal se en af dine klip på skærmen. Det vil jeg rigtig gerne. Det kommer her.
Men lad os starte her i Møllegade, hvor jeg faktisk var ansat på et tidspunkt i noget, der hedder Frivilligcenteret. Lige her, i den lokale. Og det er jo en masse mennesker, som kommer og gør noget for andre. Og jeg vil sige, at Ikast er en rigtig god by, som gør rigtig, rigtig meget for andre. Jeg er født på Samsø i en familie, hvor mine forældre, de var rigtig meget ude af døren hele tiden. De var med til rigtig mange møder og arrangementer. Min mor var med i Red Barnet, og min far var med i Hjemmeværnet og støttede landsbyernes landsbysamfund, og jeg ved ikke hvad. Så det kommer jo ikke fra nogen fremmed, hvordan jeg har det med de ting. Men der, hvor jeg synes, det virkelig batter noget, det er der, hvor det gør noget for mig at være det. Det er også derfor, at der er lige den der lille ting, gør en forskel og blive beriget. Og jeg vil sige, nogle gange, så er livet jo ikke lige sådan ud af landevejen, det er det heller ikke for mig og Elisabeth Holm. Og der har jeg virkelig mærket den der, at jeg gør en forskel. Det, at jeg gør et eller andet for et andet menneske, det gør faktisk, at der er nogle ting, der kan ske på en anden måde, men jeg bliver også glad. Jeg glemte lige for et øjeblik, så glemte jeg min egen lille andedam og min egen lille smerte. Og nu skal vi så lige høre lidt om fællesskabet, fordi der er vel nok en del fællesskab i sådan et projekt her. Altså. Det er der, helt sikkert. Er det en stor del af det? Det er det. Ja. Sidste år der var vi to iværksættere, som nogle andre, ikke lige dem, der startede det, men hvor vi var rundt og snakke med folk, om vi måtte hænge plakater op, og vi måtte søge nogle midler. Og der var mange ting. Og så lige pludselig så siger hun til mig, jamen vi er jo et iværksætterteam, og det har jeg slet ikke tænkt over. Nej. Vi er faktisk iværksætter næsten alle sammen. Der er lige to, som ikke er det. Resten, de er iværksætter. Så det handler rigtig meget om netværk også. Ja. Og lave alle de der spændende netværk og få nogle mennesker ind, som faktisk synes, det her det er spændende. Og bruge en hel søndag eftermiddag på det. Ja. Og når børnene er der, så bliver de jo også forkælet helt vildt, ikke? Det er noget, at de får godt med slik og kage. Jeg vil sige, sidste år der gik det der helt amok. Der var en købmand, som simpelthen bare sendte en masse Toms store julekalendere til dem. Og der var godteposer, der var slik, der var æbleskiver, der var simpelthen så mange ting. Og de der julekalendere, det var ikke bare nemt at åbne en låge. Var hele julekalenderen blev tømt, ikke? Jo. Jeg vil sige, de er faktisk utrolig søde, de her børn. De er slet ikke grådige på nogen måde. Det er lidt ligesom om, de ved godt, at det her det er en ting, der bliver givet dem. De er meget, meget høflige. Ja. Det er de. Okay. Jeg har i hvert fald set nogle unger, der var meget ligesom det, du fortæller. Ja. Sådan oplever vi det ikke. Nej, okay. Nej. Det er dejligt. Ja. I har jo brug for nogle sponsorer nogle gange, som du også selv siger her. Ja. Ikke? Også nogen, der giver noget. Ikke? Der er også noget med, at Hestelund Efterskole, de har faktisk også sponsoreret til den gode gerning her. Ikke? Det har de. Ja. Fordi de har jo et projekt, der hedder Embrace, som betyder at kramme verden. Mm. Og jeg arbejdede for dem på det tidspunkt, hvor at jeg var ved at lave Julemandens Pitstop sidste år. Og der snakkede vi om, at om de kunne gøre noget. Og så sagde jeg, det ville være super dejligt, hvis der kom nogle mennesker og lavede nogle aktiviteter med de her børn. Ja. Så der kom en hel masse unge ud og legede med dem og gjorde alle mulige praktiske ting, som de nu skulle. Ja. Bare være sammen med børnene. Det var super godt. Ja. Og jeg er sikker på, at de er med næste år også, fordi det var en rigtig god ting. Ja, helt sikkert. Det faldt i god jord. Er der noget med, at I kan se, at det gør en forskel på de her mennesker, der kommer der? Altså, nu er det jo... Eller er det bare den gode oplevelse? Men jeg tænker nej, lidt... jeg tror også, det gør noget. Jeg tror helt sikkert, det gør noget. Vi ved, at nogle af dem, der var der for de første to år, de begyndte at være sammen med nogle af de nye. Mm-hmm. Og altså sådan, man laver netværk også. Ja. Og man deler også den svære historie. Det kan vi også se. De voksne, de sætter sig ved langbordet, mens ungerne, de er ude i aktivitetsrummene. Ja. Det hele foregår jo ude på en gård.
og ude i en hestestal, en gammel hestestal. Så ja. Der er sådan nogle båse, og der laver vi de forskellige aktiviteter. Og der er forhåbentlig varme på derude. Det er det faktisk ikke. Nå, det er det ikke? Nej. Vi har snakket om, at man skal have det, men på den anden side, en flyverdragt, den gør meget. Ja. Og så har vi nogle bål udenfor i gården, hvor okay. vi står og griller pølser, og ja. Så kan folk stå derude og ryge en smøg og lige snakke lidt om, hvordan de har det. Men med børnene, åbner de så tit op og faktisk fortæller jer, hvad for nogle problemer, der måske er i hjemmet? Altså, børn er jo meget umiddelbare, så de fortæller jo nogle gange nogle ting. Altså. Men det er ikke det, vi oplever. Vi føler faktisk nærmest, at det er de voksne, som betror sig til os nogle gange. Okay. Ikke? Og det får de også lov til. Og det er meget vigtigt for mig, at de voksne de også har en god dag, og at de føler sig rummet. Og Men hvad er det så for typisk nogle problemer, som de her familier de står med? Er det økonomiske problemer, som kommer vejen til alt ondt, kan man sige, fordi så er der ikke overskud det, til at gøre? Det er flere ting. Det er både økonomi, men det kan også være ensomhed, og det kan være, at vi oplever i hvert fald også nogle af de mennesker, der kommer ud til os, det er nogen, som ikke lige sådan kommer ud til de normale selskabelige ting. Okay. Men det kan være på grund af økonomi, det kan også være på grund af sygdom. Vi har mange, som har en eller anden diagnose eller en eller anden kronisk sygdom. Ja. Kan I fornemme, at det økonomiske det har en stor ballast, hvor man kan sige, at nogle familier er måske ikke arbejdsdygtige på samme måde, som mange andre er, og så bliver de ramt hårdere. Så bliver de ramt af de der... Og så går det lidt ud over børnene også. Så bliver de, som sagt, ramt af de der kontanthjælpsloftet eller et eller andet. Og det er jo selvfølgelig hårdt for dem, og når vi snakker om, altså julen kan være en udfordring, men hele december måned er lang for sådan en familie. Yeah. Fordi skal man ud på et julemarked, så koster det måske 25 kroner for æbleskiver og sodavand. Hvis du har tre børn, så det kan bare ikke lade sig gøre. Nej. Så er det bedre at komme ud til os, at det hele det er gratis. Yeah. Alt er gratis. Yeah. Vi har også haft sådan nogle markeder, ikke et marked, vi kalder det et genbrugsland, hvor vi har samlet ind alt muligt, tøj og nips, genstande og bøger og legetøj, ikke mindst legetøj, som folk bare kan tage. Hold da op. Og tage hjem i kassevis og i sækkevis, og det gør de. Og de elsker det. Og de er utrolig søde. Det er ikke ligesom at se et udsalgsrate inde i Salling. Nej. De er vant til, at de ikke har for meget. Ja, og de er meget sådan, den der, den passer da lige til din datter, gør den ikke? Og sådan, de der. Så man kan vende rundt og sige, folk bliver måske lidt mere betænksomme på den her måde, hvis de ikke har så meget at gøre med. Jamen jeg tror, at de føler et fællesskab med hinanden, at de er i samme båd, og de er alle sammen, de er alle sammen rummet her. Ja. Alle bliver glade for at se dem. Ja. Altså vi er alle sammen rundt og siger velkommen til, og hvor er jeg glad for at se dig. Altså det betyder noget, at du kommer her. Ja. Fordi altså kan vi jo ikke lave det her. Og det er jo også, der er også mange, der får nye venner. Helt sikkert. Og det kan vi jo høre, at der er nogen. Mange år frem i tiden. Ja. Det kan vi se og høre, at der er nogen, der gør. Mm. Og vi har haft noget med, at altså, vi vil gerne stille busser til rådighed, sådan at, fordi det ligger langt ude i en skov. Ja. Så langt, som man næsten... Ja. Men så har vi bestemt, at det skal i hvert fald ikke være det, der gør, at folk ikke kommer afsted. Nej. Så vi har fået nogle busser sponsoreret, blandt andet fra Wiseman i Viborg. Okay. Men der sker så bare det, at når busserne skal afsted, så kommer der ikke nogen. Nå. Og det har vi ikke knækket endnu, den gåde. Hvorfor? Det var da mærkeligt. Nogen vil gerne køre selv. Nogen er måske usikre på, hvornår kører bussen igen. Kan jeg holde til at være der så lang tid? Nå ja. Der er mange ting. Så det er selvfølgelig... den har vi parkeret lidt. Okay. Ja, vi har parkeret bussen. Er det også noget med, at de måske er bange for, at folk de skal vide, at når dem, der kommer med den bus, der er det dem, der måske ikke måske. Har så meget overskud til familielivet, eller ikke har så mange ikke. Penge? Og så ser man det sådan offentligt, det mens kan, det er det lidt nemmere bare at snige sig ud på gården, uden der er nogen, der lige... Ja. Som sagt har vi ikke rigtig fundet ud af, hvorfor. Her de sidste 2 år, der har vi haft et samarbejde med socialrådgiver, både i Viborg og i Skive, som er de 2 byer, der er tættest på. For det ligger jo ude omkring Viborg. Ja. Det ligger ikke ret langt fra Mønsted. Okay. Der ligger skoven. Også ligesom for, at de kan finde ud af, hvad er det for nogle familier, der kunne have det her behov? Hvad kunne de synes, det her var spændende? Mm.
Og nu snakker du om sponsorer, så vil jeg sige, at Smukfonden har vi, fik vi penge fra sidste år. Okay. Fordi det handler om at skabe fællesskaber, og de synes, vores projekt var så fantastisk. Ja, ja. Så de synes virkelig, det var fedt. Ja. Og det synes vi også selv. Altså, vi er glade for at lave det. Vi er altid godt humør, når vi sidder og snakker om det, og holder vores møder, og hvem gør hvad. Og nu er vi så mange. I starten der var der Kim og mig og Simon ikke, som nisse. Så hvor mange er I oppe på nu? Altså, jeg tror, det var 25, 25? Sidste år. Hold da op, det er alligevel mange. Ja. Men der er også mange ting, der skal gøres. Der er noget på Facebook, der er nogle sponsorer, der skal... Og vi er blevet en forening nu, og det gør også, at der er lidt mere åbent for sponsorer, og vi får en helt anden tilbagemelding, når vi er ude og snakke om det. Fordi... Nemlig. Og der er også andre ting, der skal gøres, for nu skal vi have endnu en gang et klip på skærmen, jo. Ja. Så folk har noget at lige se af det, du har filmet. Og det kommer her, kan jeg se jer. Men Pay-Forward handler om en dreng, som går i skole, og skolelæreren siger til ham, at de får en opgave. Gå ud og lav et projekt eller en opgave, som kan gøre verden til et bedre sted at være. Og det er jo stort for en dreng på 10 år. Han lever selv i en alkoholisk familie. Hans mor drikker. Men han begynder så at tænke nogle tanker. Hvad nu, hvis jeg gør noget for et andet menneske? Og der starter hele Pay Forward, at han er én person. Og så laver han det tre nedenunder, og så siger han, at jeg vil lave noget godt for tre andre mennesker. Og sådan foregår det hele vejen. Og der er en historie, som jeg synes er rigtig smuk. Der er rigtig mange historier, men der er en om en hjemløs, som drengen tager hjem til sig. Og velvidende, at hans mor nok ikke er helt vild med, at der bor en hjemløs, så han ligger ude i garagen på ladet af deres bil. Under sådan et tæppe, og han vil jo så gerne redde den her mand for ikke at være hjemløs. Han giver ham et bad, han giver ham morgenmad, og han fortæller, at han godt kan lide ham. Så er ham her meget misbruger, og på et tidspunkt så falder han jo selvfølgelig i. Men det, der er smukt i det, det er en dag, hvor han er lige blevet sat af en lastbil og skal ind og have sit job. Så møder han en kvinde, som står og prøver at tage sit eget liv op for en bro. Og så sker der et eller andet op i hovedet på ham. Der var engang en lille dreng, der hjalp mig. Måske kunne jeg gøre det samme her. Så han går op til hende der kvinde der, og i de sekunder og i de minutter, han gør det, så glemmer han alt om sit job. Han glemmer alt om, at han var på vej ind på den dårlige vej. Og han snakker med konen, og han siger, vil du ikke godt tage min hånd? Jamen det ville hun ikke. Hun var ikke værdig til at leve det her liv, og hun ville overhovedet ikke, hun havde bestemt sig for, at hun ville tage sit eget liv, så det skulle han ikke blande sig i. Og han bliver ved med at ligesom at sige til hende, jamen, og til sidst så siger han bare, vil du ikke godt drikke en kop kaffe med mig? Ja, så har vi jo også nissen Baloo ude hos jer. Det har vi. Hvad er han for en gut? Jamen, han passer jo på gården. Ja. Så julemanden, han kommer jo der midt i december måned og lige hilser på... Ja. Det var faktisk også det, du var lidt inde på før også. Ja. Men hvad er det præcis, han gør, når han er der? Er det ren underholdning eller hvad? Nej, det er det ikke. Altså en gang imellem, så synger han en sang. Det kan han godt finde på. Okay. Han kan også godt finde på at læse en historie og sådan noget, men han er bare sammen med børnene. Og det er også noget, han kan finde på at sørge for, at der kommer sne. Ja, han har et eller andet trylleshow med sne, og det er fantastisk. Altså, ungerne elsker det. Han kan også godt lave noget risengrød, hvor det lige pludselig brænder på og sådan noget. Han kan rigtig mange ting. Men det, han er allerbedst til, det er nærværet med ungerne. Okay. Vi havde en situation sidste år, hvor der sidder en i en kørestol, og den måde, at Baloo bare tager om ham og... Ja. Tager ham med ind i og giver ham en opgave og sådan noget. Det er simpelthen så dejligt. Okay. Ja. Og han er sjov. Man bliver glad at være sammen med nissen Baloo. Det tror jeg på. Ja, det gør man. Helt vildt. Der er noget med, at i næste år, eller i år, eller et eller andet, der er noget med, at I satser lidt på, at der skal komme en hestevogn. Ja. Ikke? Jo. Ja, det er lidt et nyt projekt. Det er et nyt projekt, og det er svært at finde. Men det lykkes os at booke en ældre mand, som kommer med en hestevogn. Nå. Ja. Så, okay. Og der er jo en fin skov, så vi har jo masser af muligheder for at køre en tur med
med ungerne. Og hvad hedder han så, ham der? Han hedder Jørgen. Jørgen, okay. Er jeg næsten sikker på. Jeg er faktisk lidt i tvivl, når du siger det. Men han er en rigtig rar mand, som rigtig gerne ville gøre noget for andre. Det kunne jeg høre. Okay. Han havde lys i øjnene, da jeg fortalte ham, at det var for udsatte familier. Ja. Så han bare, det skal vi. Ja, ja. Så det bliver godt. Og om det bliver en kane, eller det bliver en almindelig hestevogn, det ved vi jo ikke. Det må vi se til, ja. Ja. Så er der også noget med, at du faktisk også, ud over jeres fantastiske projekt, ja, så er der også noget med, at du også synes, der findes faktisk også nogle andre projekter, som du er helt pjattet med. Jamen, der findes jo rigtig mange. Hvad er det for nogen, som du især har fokus på? Jamen, når vi nu snakker om jul, så kan man ikke komme udenom Allan, som bor i Ølgået, som var alene en juleaften på et tidspunkt, hvor han bestemte sig for, at det skulle han ikke være. Nej. Og så åbnede han sin stue og sagde, værsgo, kom og spis hos mig. Kom der nogen? Der kom rigtig, rigtig mange. Nå. Jeg tror, de var nogle af 40 det første år. Hold da. Og der kom sponsorer alle mulige steder fra og sørgede for mad og julegaver og alt muligt. Han må have en stor stue. Han havde en pæn stue, ja. Og de var der det første år. Men der holdt Allan ikke. Så startede han jo så med at have noget om sommeren også for familier, som heller ikke lige havde så meget at gøre med. Og så kommer de på hans gård og spurgte de der, og spurgte de hans telt, og hold op, så laver de alle mulige sjove aktiviteter. Ja. Men jeg har selv været med derude i sommer, hvor det var det nok den dag, hvor det regnede allermest hele sommeren. Nå, okay. Det tror jeg, det regnede fra 8 om morgenen til 10 om aftenen. Og det var lidt ærgerligt, men der kom en masse biler. Allan er vild med biler. Han laver sådan noget interiør i biler med læderindtræk og sådan noget. Han er super dygtig. Mm. Så der kom en masse store, flotte biler, som skulle køre rundt med alle de her børn. Okay. Og så samlede vi lige 30.000 ind til Børnecancerfonden. Okay. Ja. Det var ikke så dårligt, må man sige. Så han er på min liste over rigtig gode ting, der bliver lavet. Ja. Og han gør det også, fordi han kan ikke lade være. Han kan simpelthen ikke lade være. Nej. Og igen, du er inde på det der, man bliver afhængig af og gøre noget godt for andre, men han bliver jo også glad nu. Det er klart, det er klart. Har I, sådan lige her på falderæber, har I nogle projekter, som I, ud over det med hestevognen, I tænker, det skal da også ske her i den kommende fremtid? Ja, vi vil rigtig gerne have gang i noget mad. Fordi vi ved godt, at nogle af de her mennesker, de skal måske hjem til et tomt køleskab. Ja. Så vi kunne godt tænke os enten at have en street food eller et eller andet, en vogn ud og lave noget risengrød. Eller sidste år lavede vi nogle pølser, og det var fantastisk. Men kunne vi lave noget, der var lidt mere mad, så ville det være dejligt. Fedt. Vi må håbe, det lykkes. Det tror jeg, det gør. Ja. Folk er vilde med julemandens pitstop. Det er dejligt. Ja. Ved du hvad? Jeg vil sige tusind tak, fordi du kom. Det har været en fornøjelse, Mary, at have besøg af dig og høre om det her fantastiske projekt. Og jeg siger tak, fordi jeg måtte komme. Det jeg brænder virkelig for det her projekt. Det kan vi godt mærke. Super godt. Ja. Og ved I hvad, kan jeg se jer? Jamen, måske skal I besøge julemandens pitstop næste år, eller måske i år. Ja, hvem ved? Det må I jo prøve at se, om I lige kunne finde det tid til. Men ved I hvad? I skal i hvert fald huske også at finde tid til at tænde jeres fjernsyn næste uge, samme tid, samme sted, fordi der er jeg igen i fjernsynet med et program med Kig Ind og en ny gæst i studiet selvfølgelig. Kan I have det godt? Hej så længe. Nå, Mary, det gik jo fint. Gjorde det? Som altid. Ja, ja. Det var godt. Nu tænker jeg jo lidt på, jeg plejer altid at give et godt råd her til sidst, ikke også? Og altså, det er altid godt at skille sig lidt ud. Det er der ingen hemmelighed i. I stedet for, at I måske ofte går rundt med nissehuer derude, kunne jeg forestille mig, så synes jeg faktisk, at jeg fandt en masse græn. Man pynter jo tit med græn til jul. Det er der også ude i hans skov. Ja, men nu skal I have det i håret. Ja. Masser af grænser i håret rundt omkring, ikke også? Oh, ja. Og så skal I have fat i nogle af de der flotte julekugler. Man kan få dem i alle mulige fine, fantastiske. Det tror jeg, min frivillige bliver rigtig glad for. Ja, det er det. Og så skal I bare sætte dem i. Ja. Det er, så er der jul til den store kundemiddelende. Er I godt? Skal vi ikke skåle for det? Vi vil faktisk prøve at finde en rensdyr. Ja, men det er heller ikke så tosset. Det er meget dyrt. Ja. Come in you, and I think to myself, what a wonderful world.